God aften, og tak for introduktion. Og jeg er meget glad for at se så mange migrænepatienter her. Så fordi udgangspunktet i dag, jeg går ud fra, at alle ved, hvad migræne er. Jeg skal ikke gå så meget i detaljer, og så vil jeg fortælle meget mere om forskning, hovedpineforskning. Det er noget, som jeg brænder for. Det er noget, som jeg har beskæftiget mig i mange år, altså siden 95. Først lavede min PhD-afhandling om spændingshovedpine, og så gik jeg til migrænefelt og begynder forske i migræne. Og lige nu har jeg en gruppe af fantastiske unge mennesker, der til daglig arbejder med migrænepatienter med forskellige eksperimenter. Det er noget, jeg vil fortælle. Og hovedemnet i dag, hvorfor skal vi provokere migræne for at forstå migrænemekanismer eller generelt hovedpine? Hvis vi snakker om hovedpine, så er der faktisk mere end 300 forskellige typer af hovedpine. Heldigvis er ganske få former for hovedpine er sekundære. Når vi siger sekundære, det betyder, at det er en årsag til hovedpine. Typisk for eksempel, det kunne være, når vi er forkølet, så får vi hovedpine. Hvad gør vi? Vi tager bare to panodiler, og så går det væk. Ikke altid. Den anden type, som man altid frygter, det er for eksempel, hvis der er en tumor, hvis der er en svulst i hjernen, der giver hovedpine. Det kalder man også sekundær hovedpine, men det er heldigvis meget, meget, meget sjældent. Men det hyppigste faktisk, sekundær hovedpine, det er medicinfremkaldt hovedpine. Vi har ikke tid til at snakke om det i dag, men det er et emne for sig selv. Man kan bruge 2 timer om den der hovedpine, om hvorfor opstår den hovedpine, og hvor mange mennesker, der bliver ramt af den der hovedpine, og hvordan kan man håndtere den type hovedpine. Dem, der er sådan rigtigt, som man kalder det, hardcore migræniker her, det ved jeg, at jeg snakker om. Fordi når man bliver disparat, når man har så mange migræneanfald, så det er tit, man gør det, man begynder at tage medicin, og så går man en selvsving, og så bliver det for meget, og det man kalder det medicinfremkaldt hovedpine. Så det er det hyppigste sekundære hovedpine. Og så er der forskellige primære, altså hovedpine, og hvorfor kalder man det primære? Det er fordi, man kan ikke måle, man kan ikke tage nogen blodprøver, man kan ikke lave en scanning og stille diagnosen hovedpine. Den baseres udelukkende på det, man kalder det klassifikation, og på vores interview. Når jeg snakker med jer, med patienter, så spørger jeg om forskellige symptomer, og så stiller jeg diagnosen hovedpine. Og hvor mange patienter vi snakker om, hvis vi tager bare praksis, almindelig praksis i Danmark, hver eneste praksis, hvis man tager 1000 patienter, som man siger praksis, der er 90 voksne, og der er 10 børn, der har migræne. Det er rigtig mange. 30 voksne og 4 børn, det har en daglig hovedpine. Det vil sige hovedpine hver dag. Og langt de fleste af dem, det har migræne også. Og så er der 600 voksne og 75 børn, der har en episodisk hovedpine, som er on and off. Men der er stadig nok til, at det går til lægen og diskuterer det med lægen, hvad kan man gøre. Diagnosen hovedpine, som jeg sagde før, stilles udelukkende baseret på vores samtale, interview. Der er ikke nogen scanninger, der er ikke nogen elektrodeundersøgelse i hjernen, eller scanninger, eller nogen, hvor man kan måle hastighed i vores blodkar i hjernen, hvor man kan stille diagnosen migræne. Grunden til, at jeg viser den der slide, det er fordi, når jeg rejser tit, specielt i Østeuropa, der er stadig rigtig mange, desværre, vores kolleger, der bruger faktisk mange forskellige metoder til at stille diagnosen. Og patienter tror, at når man bare laver en scanning, så kan man stille diagnosen migræne, men det kan man ikke. Så der er ikke nogen blodprøve, der er ikke nogen scanning, hvor man kan stille diagnosen migræne. Jeg vil fokusere på 2 hovedtyper, primære hovedpinetyper. Det er migræne og Hortons hovedpine eller klynge hovedpine. Det bare illustrerer anfaldsspredt, det vil sige migræne, det er noget, som er on and off, det kommer og går, hvorfor kommer det og går, det ved vi ikke præcis. Og så er der klynge hovedpine, som er typisk hos mænd. Vi siger typisk 5 kvinder og 1 mand, hvis vi snakker om migræne, og så er det omvendt, altså 5 mand og 1 kvinde, når vi snakker om klynge hovedpine eller Hortons hovedpine. Det er sådan en typisk migrænepatient præsenterer sig med, det er on-and-off anfald, og det er klassisk, vi siger 1-2 anfald om måneden. Men de patienter, som jeg siger i hovedpineklinikken, det er dem, der har 3-4 dage
om ugen migræne. Og det er rigtig meget. Så når jeg siger sådan en patient, som kommer med kun, lad os nu sige det, 4 dage migræne om måneden, det er sjældent fuld. Det er rigtig, rigtig sjældent, jeg ser sådan en patient i klinikken. Langt de fleste, de går i praksis og diskuterer den der migræne med deres praktiserende læge, og de får deres medicin, og der er mange, der er tilfredse med deres medicin. Dem, som jeg ser meget i klinikken, det er patienter, der har medicinfremkaldt hovedpine. Det er typisk, det har en kronisk hverdag, vi kalder det baggrundshovedpine, og oveni, så får det også deres migræneanfald. Så I kan forestille, hvis det er det der, vi siger her, det er en uge, så er der rigtig belastende. Så er der den tredje hyppigste, som hovedpine vi siger i klinikken, det er klyngehovedpine, Hortonshovedpine. Grunden til at vise det altså med de der streger, det er fordi det er ret hyppig, og det optræder i klynge. Det er derfor, man kalder det også på engelsk cluster-hovedpine, klyngehovedpine. Og langt de fleste patienter, de har en det man kalder det pause mellem deres klynge, og det kan være op til 1 år, 2 år, og så kommer den tilbage. Men dem, som jeg ser igen i klinikken, de har relativt korte pauser, det vil sige, der går nogle måneder, hvor det er ingenting, det har ikke nogen anfald, og så kommer den igen. Og når den kommer igen, så er det meget, meget hyppig. Så det der, det kan repræsentere et ekstremt tilfælde af en dag, så mange anfald. Jeg har haft patient faktisk 10-15 anfald per dag. Det kan også repræsentere bare en uge, men det kan også godt være, at det er en måned, men klassisk, det er på en uge, man oplever det, det man kalder det clusters, af så mange anfald. Det er jo klassisk migræneanfald. Jeg kan godt lide det der billede, fordi det illustrerer, at migræne, det er ikke bare hovedpine. Okay? Det er mange, der siger, at migræne, det er noget, når du har hovedpine. Men migræne er meget mere kompleks, og når man er samme forsker, begynder at spørge patienter om deres migræne, så fortæller det meget, meget spændende ting om migræne. Punkt 1, det siger, vores patienter siger, mellem anfaldene, det er fuldstændig normale. Det har ikke nogen hovedpine. Men når anfaldene kommer, så er det typisk et eller andet, de kan mærke i kroppen, at anfaldet er på vej. Og det er meget klassisk. Der er nogen, der oplever, at de har lyst til at spise et eller andet sødt. Et går efter chokolade. Der er nogle migræniker, der forstår, hvad jeg snakker om her. Ikke? Så det er, altså træng til at spise sødt, det er meget klassisk. Og mange migrænepatienter kommer tilbage i klinikken, og så siger til mig, ved du hvad, jeg har stoppet med at spise alt sukker, men det hjælper ikke. Det har ikke noget med sukker at gøre. Det er bare hjernen, der siger, at migræneanfald er på vej. Når der er nogen, der bliver triste, der er nogen, der bliver sulten, altså op til anfald og begynder at gabe meget, og det er meget pinligt, når man sidder til møde, så folk tror, hvorfor man er så træt, er det så for kedeligt her, eller hvorfor. Så det er altså det, man kalder det premonitory phase, altså en forvarsel, at migræne er på vej. Og når selve hovedpinen kommer, så isolerer man sig. Så skal man ikke sige, altså nogle mennesker helst, måske ikke nogle børn, ikke nogen med alarm, støj, lys, alt det bliver bare irriteret. Man bliver hypersensitiv. Man får også kvalme, og nogle gange man kaster op. Nogle af mine patienter siger, jeg har ikke migræne, så spørger jeg, hvorfor, fordi jeg ikke kaster op. Man behøver ikke kaste op, for at have migræne. En lille bit smule kvalme og en kraftig hovedpine, hvor man har lyst til at ligge i sengen, det er nok til at stille diagnosen migræne. Og så er der jo en efter hovedpinefase, som nogle migrænepatienter siger, det ligner noget som ligesom en tømmermandfornemmelse, at det er migræne ikke som 100% væk, den er stadigvæk er til stede. Og mange af de symptomer, som man oplever her, man kan også opleve det her. Så det er en meget interessant form for hovedpine, og hvorfor den kommer og går, hvad er det, der tænder for migræne, hvad er det, der slukker for migræne. Hvis man kan svare på de spørgsmål, så kan man få Nobelpris. Og det vil jeg gerne have. Langt de fleste patienter, de har migrænetype, der hedder migræne uden aura. Og hvad er så aura? Aura, det er en helt speciel form for en forvarsel, som er ikke det samme, som man har lyst til at spise chokolade og bliver sulten og får gabetræng. Nej, nej. Det er meget, meget specielt. Det er noget, der optræder typisk før hovedpine starter. Og det er sådan noget, de siger derude. Nogle patienter har svært at beskrive det, så åbner jeg min computer, googler den og viser dem de billeder frem. Og der er også faktisk en super god video,
på aura, som man kan også vise til patienter, at nogle af dem, som har slet ikke snakket om det med lægen, siger, yes, jeg har prøvet det før. Og måske 2-3 gange i mit liv, eller måske en gang om måneden får jeg den type migræne. Hvad er det, der foregår, når man får det der migræneanfald? Der er også mange spørgsmål, som vi prøver at svare i vores forskning. Vi ved, at der foregår en af de som illustrerede billeder her. Der er det, man kalder det spredende, altså vandrende forandringer i vores nervecelles aktivitet. Og så oplever man også de symptomer samtidig med det. Og når man laver en scanning, så måler man, at vores blodgennemstrømning i hjernen går ned. Men slet ikke på det kritiske niveau. Det vil sige, at vi går ikke ned på det der, som man oplever det, for eksempel, hvis man har en blodprop i hjernen. Okay? Så hvis man har en normal blodgennemstrømning her, når man får blodprop i hjernen, som man er her, når man har en aura, som man er her. Lille bitte smule nedsat, men ikke kritisk. Når man oplever det første gang, så bliver man meget nervøs, og går man til lægen og så siger, jeg har fået en blodprop. Fordi når man oplever det der synsforstyrrelse, det er meget ubehageligt. Og hvad siger patienten? Det siger, altså, det er ikke kun synsforstyrrelse, jeg får også nogle føleforstyrrelser. Det sover og prikker i mine arme. Og her igen, hvis man begynder at spørge dem meget grundigt, så siger det, at det faktisk de starter langsomt. Det starter med en lille bitte smule prikken her, og så begynder det at vandre op i armen, og nogle gange når ansigtet. Og føler man ligesom, man har været hos en tand, altså læge, og fået en bedøvelse. Og nogle gange kan man også få nogle sprogforstyrrelser, man har svært ved at udtrykke sig, og finder rigtig ord. Og det er faktisk afasi, altså decideret sprogforstyrrelse, som man også oplever for eksempel ved blodprop i hjernen, så får man sådan forbigående under aura også. Man bliver også lidt forvirret under aura. Og det er bare at vise, at man kan også opleve det samtidig med synsforstyrrelse. Det, der er vigtigt at sige det her, det er 100% selvlimiterende. Det vil sige, det kommer og forsvinder. Det får man ikke, når man har en blodprop i hjernen. Okay? Den der vandring, den der udvikling over tid og over sted, det får man ikke, når man har en blodprop i hjernen. Og det, der er interessant med, altså med aura, det er, at mange patienter oplever, at med alderen, deres hudpine kommer ikke efter aura. Auren kommer, men hudpine ikke kommer. Er der nogen her, der oplever udelukkende aura uden hudpine? Der er faktisk en del her. Og det er jo meget interessant, den der linket mellem aura og hudpine. Det er også noget, vi prøver udforsker, vi prøver at svare på. Hvordan kan det være, der er nogen, der får hudpine, og der er nogen, der ikke får hudpine? Vi spørger vores patienter. Og vores patienter siger, at der er rigtig, rigtig mange ting, der udløser deres migræne med aura. Når vi spørger, hvad det er, der udløser aura, så er der rigtig mange, der siger vejr. De siger, at de har det bedst, når det er i Sydeuropa. Men jeg kan ikke skrive et recept, du skal bare tage til Italien eller til Spanien og prøve 2-3 måneder der. Der er nogen, der nævner citrusprodukter, kaffe, søvndepression, stress. Der er rigtig, rigtig mange ting. Men hvis man laver sådan en undersøgelse og spørger dem, hvad er sandsynlighed for, at du får det anfald, hvis du bliver udsat eller bliver eksponeret for alle de der ting, så siger det typisk lys og fysisk aktivitet. Og en sådan relativt, sådan, jeg vil ikke sige ekstrem, men det er sådan hård fysisk aktivitet. Det kan udløse deres aura. Og hvad er sandsynlighed, så siger det, en gruppe patienter siger det, næsten 80-90%. Vi læger er nødt til at tro, hvad patienten siger. Og prøve ligesom at undersøge det. Og det gør vi også. Så vi tager vores patienter i laboratorium. Det er så ikke vores patient, det er vores forsker, der har forsøgt det der test først. Og vi prøver at fotostimulere dem. Udsætte dem for meget ubehagelig lys. Og så en hård fysisk aktivitet, enten ved at løbe eller på en bike. Meget præcist standardiseret, og vi inviterer alle de patienter, som siger det, 90% sikkerhed, jeg får anfald. Og vi håber, de får anfald. Hvorfor? Fordi vi er så interesserede at undersøge deres hjerne under anfald. Putter ind i sådan en scanner. Kan I se sådan en scanner her? Det er Philips, der står her. Det er en MR-scanner.
Så det vi håber på, så snart de får anfald, så løber vi bare ind i scanneren, og så laver vi den der undersøgelse, for at se, hvad sker der i hjernen under anfald. Men vores patienter rapporterer helt andet. Her er der 12 patienter, og vi har lavet faktisk 32 provokationssessioner. Der var ingen af dem, der påstod med 90% sikkerhed, det får os anfald. Det har ikke fået anfald. Vi har lavet sådan en hård fysisk aktivitet. Der var en pige, hun har lavet så hård fysisk aktivitet, til sidst hun kastede op. Fordi hun ville have aura, men hun har ikke fået aura. Så det var kun én patient, der fik migræneanfald her. Og når vi kombinerede det, så der var kun 2, der fik det. Altså, vi kombinerede lys og fysisk aktivitet. Ud af det 7, der var 2, der fik. Det er ikke ret mange. Det er ikke ret mange, der fik altså anfald. Så vores dilemma var der. Er det nok til at udløse aura? Er det nok til at ligesom ændre på patientens auratærskel? Skal vi så supplere det med lidt alkohol? Og give jer for eksempel en eller anden medicin, der udløser migræne? Skal vi udsætte den for hypoxi, iltmangel eller for stress? Og til sidst, man kan også give dem sådan en sugar shock, altså hvor er ikke giver dem sukker nok, og så siger, hvad der sker, men det kan vi ikke. Altså, vi har jo trods alt her i Danmark etik. Altså, vi kan ikke udsætte vores patienter til alle de der ting. Så der er ikke grænser, hvor meget vi kan gøre det, men der er jo et interessant spørgsmål her, at det er ikke så simpelt, som vores patienter siger. Og hvad er det, de siger til os? Det udløser, og hvad vi siger til vores patienter? Vi siger, okay, undgå det. Du skal ikke gøre det. Men det er forkert. Hvorfor skal det gøre det? Hvis der ikke er noget sådan rigtig dokumentation for det. Og for at bevise det, så skal vi lave det, man kalder det prospektive undersøgelser. Hvor man laver kontrolleret, lad os nu sige, vi tager 100 patienter herfra, og så siger jeg til alle sammen, fra nu er I hjemme, bliver udsat for 2, lad os nu sige ting. For søvnmangel, søvndepression, og for en, for eksempel, vis antal timer sult. Og så kan vi så sige, om vi kan reproducere, og vi kan finde, at I får anfald, og ikke får anfald. Det er meget, meget svært. Hvad er det, der trigger migræne? Så er der typisk cyklus. Der er vejr, der er søvn, og så er en dårlig rødvin. Nu ved jeg ikke, om det er fransk eller italiensk, det kan man diskutere. Men der er også en ting, der trigger. Det er meget interessant, det er nitroglycerin. Det gammeldags nitroglycerin, det er der medicin, som man bruger det, hvis man får brystsmerter. Og hvis man får en sygdom, der hedder kranspulsårssygdom, forkalkning af kranspulsår, og når det trækker sig sammen, det gør ondt, så tager vi nitroglycerin, så udvider det sig. Når vi giver det til patienter, så får det migræneanfald. Da jeg for mange år siden lavede forskning med nitroglycerin, jeg er selv migræniker, og jeg rådede nitroglycerin, så gik det 2-3 timer, så fik jeg bare rigtig migræneanfald. Så det er en rigtig god, kan man sige, trigger, hvis man skal gøre det, altså i laboratoriet. Og vi er interesseret igen at trigger migræneanfald. Så vi er ikke kun interesseret at behandle jeres migræne, men vi er også interesseret at provokere jeres migræne. Og hvad er fordelen ved at lave sådan en forskning, når man har noget med migræne at gøre? Det er, at migræne er altså ikke demens. Så jeg provokerer ikke demens. Migræne er ikke epilepsi, jeg provokerer ikke epilepsi. Jeg er selv migræniker. Jeg får migræne, jeg tager min medicin, det er belastende, men det er muligt undersøgt i laboratoriet. Og så en patient, som jeg kommer og siger ja. Når man tager igen til Østeuropa eller til Sydeuropa, så ryster det med hovedet, og så siger jeg, altså ikke rigtig kloge patienter, jeg har i Danmark. Hvordan kan det komme i jeres laboratorium uden hovedpine og få hovedpine der? Men vi har det der, altså helt andet approach til forskning her i landet, som de andre ikke forstår, hvordan det kan lade sig gøre. Men igen, det er også muligt at lave sådan en forskning med migræne. Hvad gør vi så? Typisk, det er vores forsøgsperson, får en intravenøs infusion af for eksempel nitroglycerin. Vi kan score deres hovedpine, og det er helt klassisk, det får lidt hovedpine i det 20 minutter infusion i starten, og så går der en lille smule ned, men så går der 5-6 timer, og 80% af patienter her på senere tidspunkt, det udvikler migræneanfald. Og hvis de tager deres medicin, så hjælper det. Samtidig, når vi laver infusion, vi kan måle
udvidelsen af blodkarret. For eksempel det der blodkar, som ligger her på overfladen. Der er mange migrænepatienter, der siger, når jeg får migræneanfald, så udvider det sig her. Så begynder det at pulsere den, og der er min kæreste kan se, at jeg har en udvidet blodkar her. Det kan vi måle. Vi kan også måle det med sådan en ultralydudstyr hastighed i de dybe hjernekar. Vi kan også lave en MR-skærning, det samme skærning som er her, og få at se, hvad sker der med strukturen, hvad sker der med funktionen i hjernen, når vi får en eksperimentel migræne. Og hvad er fordelen ved at få en eksperimentel migræne? Det er ikke det samme som en spontan migræne. Hvis jeg nu siger til Bertel, når du får anfald, kom til min laboratorium, jeg vil undersøge dig, Bertel. Hvad sker der så? Så kommer du først 6 timer efter, fordi du var til møde, du har ikke tid til at komme. Den anden patient, Charlotte, du kommer for eksempel 1 time efter, så vi har nogle forskellige tidspunkter. Når vi har den eksperimentalt, så har vi kontrolleret. Så kan vi se præcis alle sekvenser af migræneanfald. Okay? Det er det der, der er elegant ved at lave de humane modeller med migræne. Og der er så de forskellige substanser, vi bruger her, som udløser migræne, og langt de fleste af dem er frigøres fra det der blodkar. Så vi er meget afhængige af basale forskere, dem der sidder med mikroskop, dem der sidder i laboratoriet og fjerner blodkar fra rotter, fra marsvin, og så kigger på det der blodkar, og så siger, hvad er det for nogle signalstoffer, der frigøres der, der udvider blodkar? Bum, dem tager vi ind og giver til mennesker. Til migrænepatienter. Og det er ikke fremmede stoffer. Vi har den alle sammen i kroppen. Og så spørgsmålet, det er bare balance, hvor meget vi har, om det stiger under migræneanfald. Og det er det, vi prøver at imitere og gøre det i laboratoriet. Det der stof, vi kommer til at høre rigtig meget om i de næste 5-6 år, måske næste 10 år, det hedder calcitonin genrelateret peptid, langt navn, men vi vil kalde det bare forkortelsen med CGRP. Den frigøres fra de der forskellige nerver, som sidder omkring blodkar. Det udvider blodkar. Og man har også på et tidspunkt målt det under migræneanfald og fandt ud af, at det er lidt for højt under anfald. Jeg har også for mange år siden målt det hos migrænepatienter uden for anfald. De lå også højere i forhold til kontrolgrupper. Okay? Dem, der ikke har migræne. Så der var ikke nogen tvivl om, at det der stof, det der signalstof er vigtigt. Hvad gør vi så på Glostrup? Vi tager den der signalstof og giver til migrænepatienter intravenøst. På samme måde som man giver der nitroglycerin. Så her i 20 minutter vi har infunderet, præcis hvor meget hovedpine det fik. Og der er 60% af patienter, siger det 5-6 timer efter, det har udviklet migræneanfald. Og det tager deres emigran eller Relpax, eller hvad det er nu de har, som er vanlig medicin, og det hjælper. Okay, så vi har et stof, der frigøres fra de der nerver omkring blodkar, som er forhøjet under migræneanfald, altså når man tager det i blodet. Ikke hos alle, det er eksperimentelt, man kan ikke bare tage til praktiserende læge, skal passe på, hvad jeg siger nu, og så måler de der stof. Det er ikke en diagnostisk. Men når vi giver det intravenøst til patienter, så får man migræneanfald. Og hvis vi giver det til patienter med aura, så får det også 60%, men her der kommer meget interessant. De patienter, de har aldrig haft migræne uden aura, men de får migræne uden aura efter indgift af det der stof. Okay? Og der er kun 4 meget, meget få patienter, der fik aura-anfald efter indgift af stoffet. Men igen, det viser, at signalstoffet trigger, fremprovokerer migræneanfald. Hvad er det så logisk ud fra det? Vi skal bare lave medicin, der hæmmer dannelsen af det der stof. Og det har man så gjort. Det første var et tysk firma, der udviklede en medicin, som var akut, altså en CGRP-receptor-antagonist, som betyder, at det bare går ind og blokerer altså den der receptor, som frigør altså selve signalstoffet. Forskellige doser, det virker, og hvis man tager bare overall, man kalder det rate, der er ingen tvivl om, det har en effekt. Det er akut medicin, okay? Det er akut medicin, og det har effekt. Af forskellige grunde, desværre, nogle forskellige firmaer, som har været med til at udvikle tabletform af den der medicin, de har lukket deres udviklingsprogram af forskellige årsager. Nogle firmaer altså, lukkede det, fordi der var nogle mere problemer om, de troede ikke, de ville sælge den, altså og konkurrere det med triptaner. Okay? Det synes jeg, det
forkert. Og så var der en anden firma, hvor der har været lidt forholdelse af leverenzymer, da man har målt det levertal hos nogle få patienter. Det var nok til dem for at sige det, vi vil ikke gå videre. Desværre, det der præparat som en akut medicin, død. Den er ikke kommet. Der er et stof, som er til salg, men det koster mange penge, jeg har ikke råd til at købe den. Så der er ingen, der udvikler det akut medicin. Og så var det meget stille. Altså, vi var meget interesserede, der kommer mere, og så pludselig så kommer der meget mere spændende. Som jeg ser før, der den der stof frigøres fra det der blodkar. Og vi har nogle nerver her, det er ansigtsfølenerver her, det kan se her. Det går ind i hjernestammen, og så op til hjernen, og her vi oplever vores smerter. Det der CGRP frigøres, når vores nerveceller kommunikerer, så frigøres CGRP. Og så er det den anden firma, for første gang udviklet antistoffer mod det der signalstof. På samme måde som man behandler for eksempel nogen form for cancer, eller nogen form for eksempel multiple sklerose, altså den der sygdom, der hedder disseminal sklerose, men man bruger princippet med antistoffer, så har man lavet faktisk antistof mod den der CGRP. Og til vores store glæde, altså i vores verden, migræneverden, der var et firma, der publicerede eller rapporterede de der resultater, som viser fantastiske resultater. Det skal bare siges på den måde, det er en simpel injektion, som man får det subkutan under huden, og så virker det en måned. Så for første gang, vi får en skræddersyet migræne forebyggende medicin, okay? Hvis vi havde en første evolution med triptaner, altså tilbage i 90'erne, da triptaner første gang kom på markedet som akut medicin, specifikt for migræne, nu får vi, forhåbentlig får vi, en specifik forebyggende medicin mod migræne. Og måske virker det også på Hortens hovedpine. Det ved vi ikke endnu. Altså, jeg ved, at der er firmaer interesseret også at teste det på Hortens hovedpine. Prøv at kigge på det der respons. Fantastisk respons på 50% respons, det var jo 60% af patienter, der oplevede det. Hvis vi tager 75% reduktion, vi snakker om, per måned, så er der 32%. Og det er helt unikt, der var 16%, der har fået det 100% effekt af den der medicin. Og der var ikke nogen bivirkninger. Men FDA, amerikanske myndigheder, som er primær drive for udvikling generelt inden for medicin, de kræver jo, at der skal laves flere års registreringsundersøgelser, før altså medicin kan blive godkendt til brug. Men det er meget lovende resultater, og aktuelt er vi faktisk i gang på Glostrup i den anden multicenter undersøgelse, hvor vi afprøver det samme medicin på migrænepatienter, som har episodisk migræne, og på dem, der har det kronisk migræne. Så det er meget interessant. Så vil jeg nævne de andre to interessante molekyler, eller signalstoffer. Det har meget, meget, meget lange navne her, men jeg vil bare sige forkortelsen. Den anden, der hedder PACAP-38, den anden, der hedder bare VIP. Begge to frigøres. Og hvorfor er det begge to, vi er interesseret i? Fordi begge to, de hører til samme familie. De udvider blodkar, og når vi giver det til raske forsøgspersoner, så får det let hovedpine. Så vi er meget interesserede at sige, hvad sker der, hvis vi giver det til migrænepatienter? Her der kommer meget, meget interessant. Hvis vi giver PACAP 38, så er der jo 73% af patienter får migræneanfald igen 4-5 timer efter indgift af medicin, eller indgift af den der signalstof. Hvis vi tager VIP, så er der kun 18%. Det er på næsten på sådan placebo-niveau. Det er næsten ingenting. Og begge to karudvidende, okay? Begge to frigøres fra, kan man sige, samme smertefibre, men de har forskellige effekt. Og hvorfor er det interessant? Så her tror vi, altså vi i Danmark, fandt noget på måske en mulig medicin i fremtiden. Begge to har en effekt på de der receptor. Man kalder det VPAC 1 og VPAC 2. Så det vil sige, når vores blodkar udvider sig, så sætter de der stoffer sig her på de der receptorer, det åbner sig, og så udvider det blodkar sig. Men der er forskel. PACAP har en specifik effekt på den der receptor, der hedder PAC 1 receptor. Så vi tror, at en ny medicin er her,
som kan blokere den der receptor. Jeg ved, at der er nogle firmaer, der er interesseret altså og udvikling af den der princip. De har ikke kontaktet mig endnu, men jeg er meget interesseret i de der receptor, fordi det er muligt, at vi får en anden, kan man sige, enten akut eller forebyggende migrænespecifik medicin. Altså igen baseret på, at vi kan provokere med samme stof migræneanfald, og vi kan så blokere signalstoffet med ny medicin. Patienter med migræne spørger, hvor gør det ondt, når jeg har migræne? Er det hjernen, der gør ondt? Nej, det er ikke hjernen, der gør ondt. Hvis man går til operationsstue, når man opererer Parkinson-patienter, så tager man bare sådan en elektrode og stikker ind i hjernen, og patienten vågen kan slet ikke mærke noget som helst. Så hjernen er ikke følsom. Okay? Er der så blodkar? Migrænepatienter siger til mig, ved du hvad? Det må være en udpustning. Lav scanning. Det er klassisk altså, diskussion med lægen, ikke? Når man kommer for, specielt når man i starten af sin migrænekarriere, så snakker man altid om scanning. Er det ikke rigtigt? Scanning, scanning, scanning. Det må være noget med min hjerne. Det kan ikke passe, at det gør så ondt, og jeg har ikke noget i hjernen. Det må være blodkar, der vil jeg springer nu, jeg har en aneurisme. Men det passer heller ikke. Men patienter spørger mig, altså klog, det spørger, som spørger, de spørger, kunne det være, det er fordi, altså karrene trækker sammen? Kunne det være, fordi karrene udvider sig? Og det klassiske hypotese var, det er fordi blodkar udvider sig, og derfor får man migræne. Og hvordan det er? Helt tilbage i 30'erne og 40'erne, kunne man faktisk under operation i USA vække patienten og begynde at stimulere deres blodkar. Og når man stimulerede det der dybe blodkar her, så patienter, der lå på operationsstuen, rapporterede smerter, som ligner lidt det der lokalisation, hvor migræne kan få deres migræne. Okay? Smerter. Hvis man også stimulerede det der blodkar, der ligger dybt altså i vores hjernes konveksitet, man kalder det, det vil sige, den ligger omkring hjernen, altså plastikpussen, der dækker vores hjerne, der hedder dura, altså hjernhinden. Når man får for eksempel sygdom, som hedder meningitis, hjernhindsbetændelse, så får man også altså meget kraftig hudpine, man bliver også meget lysfølsom, lydfølsom, men det er bakterierne, der sidder der. Så man også kiggede på blodkar, der sidder der, og begyndte at stimulere dem, og igen patienter rapporterede det der. Der gik rigtig, rigtig mange år, og en af mine dygtige PhD-forskere har faktisk lavet et kæmpe stykke arbejde, hvor han har faktisk kontaktet rigtig mange patienter og landet på 19 patienter, en i samme MR-scanner under anfald. Og han har målt på forskellige blodkar, og han er simpelthen, man gik ind med speciel software, med computerprogram, man kan gå ind og kalkulere præcis udvidelsen af blodkar, eller om der er hovedændring. Han var 24/7 available til vores patienter. Han gik simpelthen med mobiltelefon, og så telefon. I ringede til ham. I kom ind i sådan en scanner. Der var nogen også, der kastede op i scanner, så skal han bare ud efter det. Så det var meget dramatisk, men patienter har overlevet det, og forskerne også overlevet det, og hans vejleder også overlevet det. Og vi kommer ind i en meget, meget fin tidsskrift, som viser, at faktisk der sker ingenting med alle de der blodkar, der ligger, altså, der ligger uden for hjernen. Og det var en gammel hypotese tilbage fra 30'erne og fra 40'erne, hvor man har påstået, at det udvider sig. Det har simpelthen forkastet. Vi ser, at det passer ikke. Der sker ingenting med det blodkar. Men vi fandt meget interessant, de dybe blodkar, som ligger dybt i hjernen, de var lidt udvidet. Meget, meget lille bit smule, men det var udvidet på de side, hvor det har ondt. Og så ville de spørge mig, er det ikke bare årsag til mine migrænesmerter? Og ville jeg sige nej. Hvorfor? Fordi lige efter det der målinger, en af scannere, så ham der vores forsker, han har så givet dem sumatriptan-injektion, emigran-injektion. Og vi ved alle sammen som migræniker, emigran-injektion virker i løbet af det bare no time. I løbet af en halv time, så har man effekt. Det er nemlig en, altså, som en raket. Det virker. En halv time efter det, så har han målt igen deres blodkar. Deres smerter var væk på det der tidspunkt, men det havde stadigvæk udvidet blodkar. Okay? Så hvis det var en udvidelse, der var årsagen, så skulle den være væk. Til gengæld, det har trækt alle de der ikke udvidede kar sammen. Men det var uinteressant.
Så vi tror, at det ikke er en almindelig udvidelse af blodkar, som er årsagen til migrænesmerter. Vi tror, det er meget mere kompleks. Det er kombination af frigørelsen af forskellige signalstoffer her fra de der nerver, som omfavner vores blodkar, og så strukturer, altså dybe strukturer i hjernen, der signalerer, der siger, at jeg har ondt nu. Klyngehudpine. Det er det mest dramatiske hudpine, der overhovedet findes. Det der billede viser, at den er ekstrem, og den første patient, der oplever klyngehudpine, hvem, altså hvilken speciallæge han søger til? Hvad tror I? Det første læge, han går til. Øjenlæge, præcis. Og hvor mange år går der, før man stiller diagnosen klyngehudpine? I Danmark, hvor vi er rigtig gode til det. Det går mellem 5-7 år faktisk, før man får stillet diagnosen. Og det er ikke godt. Og det bliver, altså, det bliver bedre. Det var, før var der for nogle år siden, der var op til 9 år, det gik, før man stillede diagnosen. Grunden til det, det er fordi den er sjældent. Men hvis man har set det én gang, så husker man det forever. Meget mystisk hudpine. Hvorfor det er om natten? Klassisk. Hvorfor patienten siger, ved du hvad, klokken 2 om natten, jeg vågner op af hudpine, og så går jeg bare og vandrer rundt som sindssyg, når jeg har det der kraftige smerter i mit øje. Hvorfor er det øje? Hvorfor bliver det øje så rødt og løber i vand, næsten stopper? Den der drama, som man siger det under Hortons eller klyngeanfald, den er helt unik. Man kan også sige nogle gange, at migrænepatienter får også lidt tågeflåde, øje bliver lidt smule hævet, men slet ikke på samme måde, slet ikke så prominerende som hos patienter med Hortons anfald. Meget mystisk. Den anden ting er mystisk. Hvorfor ilt hjælper? Hvorfor ilt hjælper på Hortons hudpine? Der er ingen, der kan svare på de der spørgsmål. Jeg kan ikke svare på de der spørgsmål, men den har en effekt. Så patienter med Hortons hudpine, de får udleveret ilt, og de bruger ilt under anfald. Hvis man giver ilt til migrænepatienter, det har ingen effekt på migræne. Men det har en effekt. Så kommer der en ny behandling til vores Hortons patienter. Det er sådan en chip, man kan få indopereret, altså indopereret her, som stimulerer en ansamling af nervesaler, som man kalder det en ganglion, altså ansamling af nervesaler, og når man stimulerer den der ganglion, ansamling af hjernesaler her, eller altså nervesaler, så kan man stoppe Hortons anfald. Først man udviklede chip, som en behandling er akut anfald, og pludselig så fandt man, at det virker også forebyggende. Og man giver faktisk en høj frekvens stimulation, når man gør det. Det er ligesom en iPhone, det er altså meget større end iPhone, så man har sådan en, og man trykker på knappen, og så begynder man at stimulere. Og patienten siger, at anfald stopper, eller det forebygger. Det var dramatisk effekt på Hortons patienter, og vores hypotese var, hvad sker der, hvis man begynder at give meget lav stimulation, lavfrekvent stimulation? Kan vi så trigger anfald? Og her igen i Danmark, vi kan gøre sådan noget, vi kan invitere patienten og så sige, ved du hvad, ven, du har en chip der, kan vi ikke bare prøve at provokere anfald på dig? Og det lykkes faktisk på 6 patienter, det er sådan en chip, det siger ud, ikke? Det er på sådan røntgenbilleder. Og det lykkedes faktisk på 6 patienter at lave sådan en forsøg. Altså blindet, vi har givet dem den rigtige behandlingsstimulation, og så har vi givet dem en lavfrekvent stimulation. Og vi kunne provokere på 3 ud af 6 patienter Hortons anfald. Det var helt unikt. Det der studie blev publiceret. Det er ikke ret mange i verden, der har sådan en chip indopereret, men vi kunne så sige det, at man kan faktisk provokere Hortons anfald med lavfrekvens stimulation af den der ganglion nerveansamling, som vi har. Hvorfor har vi brug for de der modeller? Vi kan forstå årsagen for hudpine. Vi kan finde fingeraftryk for hudpine. Som jeg sagde før, vi kan ikke stille diagnosen baseret på blodprøver, baseret på scanninger, men hvis vi kan finde en fingeraftryk, så har vi noget af meget, meget spændende. Fordi så kan vi pludselig lave nogle musemodeller, som er specifikke for migræne, som kunne være specifikke for Hortons anfald, for den anden type hudpine.
Og når vi har specifikke, så kan vi lave en screening af forskellige nye medicin på de der modeller, som kan så bringe den nye medicin til vores patienter. Det er det der, vi har brug for, og det er det der, vi gør det på Glostrup. Og vi er faktisk verdens bedste inden for det der område. Ja, det var det, jeg ville bare sige.